Fodboldturneringerne er i fuld sving, og et par af de hold, som er med i toppen af den særdeles spændende serie 3, er ORE Fodbold og Dalby IF. Vi har derfor lavet en lille film om, hvordan det egentlig ligger i serie 3 lige nu. Den er ganske ny, men fik du ikke set den dengang? Har du muligheden nu? Er der noget, der har udviklet sig til at være en gyser for alle udenfor, og måske et mareridt for alle indenfor, er det serie 3 pulje 1 i fodbold. Der er nemlig næsten ingen forskel på den indbyrdes placering i toppen af rækken, hvor adskillige hold ligger med mulighed for at rykke op, og som end også det modsatte, hvis de er uheldige. Her søndag formiddag den 23. april var situationen, som du så på stillingsoversigten, og det vil i korthed sige, at der rent faktisk kun var 4 points forskel på nummer 1 og nummer 7, som altså er holdet for Slangerup IF. I toppen har vi 4 lokale hold med, Dalby IF her i grønt, som ser ud til at have fået virkelig stabilitet ind i deres spil, men som i denne runde faktisk sad over, og altså ingen point havde at spille om. Så har vi Frederikssund IK's hold 2 i det sædvanlige gulblå FIK-spillebluser, og som i høj grad også har tænkt sig at blande sig i kampene om oprykning. Vi har helt i toppen af serie 3 Hillerød Fodbold, som startede sæsonen med et ikke alt for prangende spil og resultater herefter, men som er kommet stærkt på det seneste. Men også Stenløse, som spiller i gul her, er med, hvor det sneer. Det hold har også vist stabilt spil og altså fået et pænt udbytte af det indtil nu. Så er der ORE Fodbold, som spiller i blåt, og som efter søndagens kamp mod Jægerspris IK præsterede at rykke 5 pladser op og igen sætte sig på førstepladsen. ORE vandt faktisk 5-1 i søndag eftermiddags kamp i Jægerspris, og det gav så yderligere 3 point, mens JIK'erne nok må se lidt tungere på deres fremtid i serie 3. Der skulle ikke være nogen tvivl om den foreløbige førsteplads, for ORE'erne vandt med 4-2 i efterårskampen mod Hillerød Fodbold, ligesom de har en fin målscorer. Og så har de en ekstra mulighed derved, at de har siddet over i den kamp, som alle hold i rækken skal igennem. Den mod rækkens oversider, der som bekendt ikke giver point. Det er altså uhyre spændende i mageløse serie 3 pulje 1, og næste rundes kampe er som følger. Så der er virkelig noget at gå eller køre efter.